Du tager højre pind ind i anden maske på venstre pind, videre ind i første maske, tager tråden og går tilbage. Indtagningen falder til højre side. Jeg laver det igen. Du tager ind i anden maske, videre ind i første maske, og strikker dem ret sammen. Og den vender mod højre. Du stikker pinden ind i første og anden maske på en gang, og strikker frem. Stikker pinden ind i første og anden maske på en gang, og strikker dem frem sammen. Hvis vi vender det om, og ser fra retsiden, så vender indtagningen til højre. Så den på den måde ligner det, vi kender som to ret sammen. Men vi har strikket dem fra vrangsiden.